kayak gitu. Oh, soal gue Pisces. Hai Stefan. Hai kak. Hai. Du ved godt, jeg skal til min mors hus i dag. Okay. Så min bil er udenfor, okay? Jeg bare siger det til dig, okay? Okay, vi ses. Vi ses. Oh, I'm in class. Hello? I'm in class. I'm going to go. Ah! Hvad sker der med min kæreste? Han kan sige, at jeg er til det. Åh, Stefan! Nej!